Hej YouTube, mit navn er Bobbegard, og i dag har jeg en gæst på besøg. Ja. Og vi har tænkt os at gøre noget rigtig dumt, som vi kommer til at fortryde lige om nogle få sekunder. Nævner jeg bare lige. Jeg fik sushi forleden, og vi har lidt wasabi her, hvis I lige kan læse det. Ja, der står noget wasabi lige der. Ja, sådan rigtig japansk. Nej, det var lige her, jeg så. Japansk wasabi. Ja. Og det skal mig og Jesper personen spise. Det er så hot, mand. Så hot. Jeg er ude, så lige prøve at se det. Det er sådan en meget tyk masse. Ja, det er et eller andet. Og vi har lidt mælk klar. Det her er ligesom peberrod. Det er et eller andet japansk, kinesisk peberrod. Det stinker i hvert fald helt vildt. Det stinker helt vildt. Det lugter lidt af en... Hvad lugter af? Det lugter af en blanding af en æggehørmer og løg. Det lugter lidt af æggehørmer og løg, synes du ikke? Den gør det virkelig. Jeg ved ikke, om jeg tør at spise det, men nu prøver vi lige at få en lille smule. Måske lidt mere. Ja. Ja. Det skal vi så prøve at spise det her. Er I klar? Lad os tælle ned. Vi gør det samtidig. Okay, jeg har mælken i hånden. Nej. Okay. Det har jeg. Og vi må ikke spytte det ud. Nej. Vi skal holde ind. Men mindre vi selvfølgelig ender med sådan. Ja. Så spytter vi jo selvfølgelig ud. Eller hvis det er ekstremt stærkt. Okay. Jeg kan ikke fatte, at jeg gør det her, men det gør jeg for jer. Det gør jeg for jer. Kan du godt redigere sådan noget, fordi så kan det være, at vi fjerner det der, hvis vi kaster op. Nej. Nå, okay. Så kommer I til at se rigtig meget kaste op, hvis det er sådan. Ej, det er godt, jeg ikke kaster op. Altså. Er I klar? Ja. Og det er ikke noget snyderi. På 3, 2, 1, nu. Holy shit. Det er stærkt! Min mund, mand. Det smager sådan helt... Jeg ved ikke, det smager... Det stikker helt vildt på tungen. Ja. Måske skulle vi lige prøve at tage en til. Det var ikke så slemt. Men alligevel... Jeg tager godt nok meget mindre den her gang. Det stak helt vildt på tungen. Men det varede helt vildt kort tid. Det gør ikke ondt mere. Jeg skulle bare sådan... med mælken i munden, så... Ja, jeg har stadig ikke smag af det. Ej. Jeg har sådan lidt midt på tungen, så... Men det er sådan, det stikker. Og så er jeg lige stærk for sådan 2 sekunder, det er bare det. Og så... Satan, det smager godt. Det sveder, altså. Kæft, det smager skrækkeligt. Det smager dårligt. Jeg spiser ikke mere. Nu er det væk. Jeg kan simpelthen ikke sige, hvad det smager. Jeg kan stadig tage her over siden af tungen. Man kan ikke sige, hvad det smager. Det smager... Man kan ikke... Nej, det er simpelthen ubeskriveligt. Det stikker også i ens tunge. Det ved jeg har nævnt mange gange nu, men det gør det. Rosmarin. Rosmarin, det ved jeg ikke engang, hvad det smager. Rosmarin, det smager lidt af en sur rosmarin. Fy for satan. Ja. Står der en sag nede på den her? Ja, nu har vi så spist sådan en lille bitte smule. Vi er lidt sart, for vi tog ikke særlig meget. Men vi har spist en lille smule af det her wasabi. Det vender jeg sådan lige lidt. Ja. Wasabi. Nej, det vender jeg sådan, men i hvert fald. Jeg vil bare fraråde jer at spise det. For satan, det smager dårligt. Og vi tog kun så lidt her. Og det smager alligevel... Puha! Stak helt vildt på tungen. Tusind tak, fordi I kiggede med. Og
Jeg synes i hvert fald, at vi skal gå ind og gloe hans andre videoer. De er virkelig sjove. Tak. Vi ses, YouTube. Hej hej! Hej!